skal der tryhardes jo. Det er ligesom, det er ligesom Fortnite. Squats the easy, do's a altså, tryhard. Altså, jeg kommer jo lige for et win, skal du huske. Okay, så du skal carry. Held og lykke med at carry en 0 i IQ-banen. Det er nemt jo. Det handler bare om feeling. Og det handler faktisk om at starte forrest. Måske også det. Nu er det nu. Nu er det nu. Please. Jeg starter helt sikkert bagerst. Over hjørnet. Ej, hvor vi dyrt. Vi er loon. Kom så, vi har vundet. Okay. Get push, boys. Ej, der var en, der holdt fast i mig. Jeg tripper allerede. Vi skal med. Og det er vi bare. Vi så flyver det. Ikke gør noget dumt der. Okay, godt nok. Jeg tror, vi er clear nu. Det burde vi ikke være. Hvorfor spawn han der foran mig? Jeg kommer noget selv. Det ved jeg ikke, hvor smart det var. Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror, det var fucking dumt, hvis jeg skal være helt ærlig. Det tror jeg også, fordi jeg er sådan ret clear. Ja, yeah, men jeg tænkte bare, hvis jeg gik med der. Nej. Altså, jeg får sådan top 4, så vi burde faktisk være clear lidt meget. Det kan man håbe. Hvorfor falder jeg med? Okay. Kan I se, der nok er ved den anden? Kan I se, der nok? Det er der. Er du i mål? Det er jeg lige om 2 sekunder. 56 point. Ja. Ej, fuck, det var en dum beslutning, du tog. Jamen, for fucks ikke. Jeg tænkte bare, vi kunne ikke alle være på den der, men det ved jeg ikke, det kunne vi måske godt. Fint, det er også godt, du har taget handsker og hat på, så du vejer mere. Det er jo selvfølgelig rigtigt. Det er fucking koldt. Jeg skal ikke fryse. Nej, jeg har også kun været 30 grader ude i dag. Ja, jeg kan faktisk godt mærke, det på at tænde min blæser. Nu kommer du i alt det der rod der, fordi der går så lang tid med den der. Jeg har god tid, jeg har ikke travlt. Nej, det kan jeg tydeligt se. Jamen for helvede! Okay, nu har jeg faktisk lidt travlt. Please. Der er 15 sekunder! Jamen det er jo GG jo. Hvad er det top hvad? Så. Kan vi ikke clear? Åh, shit! What? Hvad? Hvad skete der? Jeg har ikke nails. What? Please. Nå, okay, jeg klarede den. Nå, det var top 20, der kvaldede. Nå, okay. Ikke spørg, hvad jeg lavede. Jeg aner det ikke. Der er ikke så mange squats, der var der kun... Hvad er det? Nå, det er douche jo selvfølgelig. Ja, så der har været 30, så der er 10 derovre. Jeg sagde jo, at jeg skulle carry på den der. Men så skiftes vi jo. Ja, det... Lad os nu se. Jamen, den er også bullshit, den her. Det var de der frøer, de bare lige pludselig... Blomster de bare op, og så bliver du bare skudt tilbage. Forrest, kom nu, please. Ja, selvfølgelig. Oh, what? Prøv lige, hvad? Got a push, boys. What? Jeg skal ikke dernede. Jeg vidste ikke, din mor var på det her med. Okay, sygt. Der var fucking mange af en. Min mor er en dejlig dame, okay? Sås. What? Jeg hader den her bag... Jeg... Lad nu være! Hvorfor? Hvorfor mig? Hvad har jeg gjort? Jeg er en god dreng. Nej, hvad har jeg gjort, siden jeg har fået sådan en dårlig teammate? Det er faktisk mere det, du skal stille på. Jamen, altså, de der frøer er sygt irriterende. Kom, jeg vidste det. Jeg vil sige, det er ikke mit stolteste game, det her. Det er det ikke. Stolteste game? Ja. Ja. Det er ikke, fordi jeg fik sådan en vanvittig placering, så vi... Arvor. Whee! Ej, det er okay. Okay. Jeg tror, vi er clear. Top 14? 11? Ja, we got it. Er du sikker? We got it. Ja, jeg tror også, hvis vi er sikker nu. Men hvor mange var det? Var det 2? Det var 14. Ja, 14, ikke? Ja, okay, så 6 var det. Jeg gad godt have, at de tog et map nu, hvor vi blev halveret. Det tror jeg faktisk også, det kommer til at gøre. Når de tænker over. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg... Okay. Altså, jeg har set, når Minamantor, han har spillet det, så rører du på hold med flere. Ja, det gør du også, Du er på hold med flere, for jeg tror, det er, du skal dele op i 2 hold. Det er jo fangelej, det her. Ja. Men så er taktikken... Jeg kan huske, at jeg kørte en gang en taktik med at blive fanget hurtigst. Eller fanget med det samme. Det virkede ikke, så det skal du ikke gøre. Blive fanget hurtigst? Ja, det giver mening, når du starter. Men hvorfor har jeg allerede det der rundt om mig? Er det mig, der starter med at fange? Ja, så skal du så fange, jo. Og så er der nogen, de lader sig fange med vilje. Lige nu der flygt. Jeg skal flygt. Jeg tjæller bare. Ja, du skal fange folk. Så går det godt? Ja, det ved jeg godt. Jeg er i gang. Jeg bliver jagtet! Ah!
Nej, gå væk. Jeg er en god fyr. Jeg har ikke gjort noget. Ah! Nej, så slår min egen teammate i vejen. Jeg har ikke fortjent det her. Vi er bagud. Og jeg er en maskine. Okay. Det er det. Vi får en. Okay, få fat i ham. Jeg er flyvende. Jeg kan lige så godt sige det. Jeg er... Hvad er der nede? Usain Bolt. Plus en til os. Vi har en, der slet ikke gider fange for vores hold, så det er jo selvfølgelig lidt kritisk. Ej, hvor det bare fucking... Ej, hvor jeg hader det her. Fuck, det er frustrerende. Også bare fordi de løber så langsomt, de her fucking figurer. Der står lige. Jeg fik ham der. I swear, jeg fik ham der. Plus en til os. 4 tilbage. Okay. Kom nu. Hvor er det vildt, han ikke tager mig! Nej, ikke tage mig! Hvad laver han? Den bums! Det er vores egen teammate, der gør, jeg bliver fanget. Okay, jeg skal fange den. Han laver en glitch? Nå, okay, super. Han er done out here nu. Oh, i to. Nej, vi er på vej til at rydde ud. Vi er legit på vej til at rydde ud. En tilbage. Hvor er... Jeg ved, hvor der er en. Ej, hvor er det? Nej, der var en tilbage. Der var legit en teammate, der holdt fast i mig, mens der står en gul ved siden af, så han kan fange mig. Og jeg har lige kastet op i min nye lejlighed. Men altså, vi blev da halveret. Jamen, det er sgu da ligegyldigt, når det ikke er os, der med. Så må du være mere specifik næste gang. Og den hedder simpelthen fuld tilt, den her bane. Ej, hvad? Det kan jeg da ikke overskue. Run and balance across rolls of 360 seesaws to reach the finish line. Okay, så det er seesaw bare værre. Ja, hold da op. Ja, det skal du have. Hold da først. Fuck, den ser fancy ud med farverne. The colors. Bam, bam, bam. Okay, så alle skal jo den samme. Det har jeg ikke så godt med. Hvad kan gå galt? Ja, hvad kan man bare sige. Jeg holder mig op! Jeg er heller ikke nede endnu. Jeg forstår det ikke rigtigt. Nej. Det bliver den her side. Nej. Lad nu være. Vi... Jeg er med stadig. Hvorfor? Jeg er ikke kommet fra starten endnu, JK. Ja, så carry jeg igen. Den drejer sig. JK, jeg kommer ikke væk fra starten. Folk er dorm. Ja, det er også. Der er bare hul med det hele. Det var jeg ikke forberedt på. Okay, jeg kan godt se, det er selvfølgelig lidt hårdt tid, det her. Så gør jeg da bare den her vej. Prøv lige vent. Man skal herover. Jeg kom væk fra starten. Okay, gider du åben? Tak. Hvad? Er du allerede hjemme? Nej, jeg står lige og... Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg laver. Hvad laver jeg egentlig med mit liv? Hvad fanden skal jeg gøre her? Kom nu, jeg skal videre. Jeg er på speedrun lige nu, fordi jeg er så langt bagud. Okay, kom så. Sæt afterburneren til, så er den der. Jamen, jeg har løbet så... Kan man sige det? Jeg ved det ikke. Prøv. Løbet så hurtigt i forgejsfører. Okay, det her, det ser ikke godt ud. Folk begynder at komme i mål. Men jamen, hvor fanden skal jeg hen? Jeg skal ned, åbenbart. Ja, fedt nok. Du er foran mig lige nu, vil jeg lige finde mere om. Det er det, jeg siger. Jeg hader den her bane. Jeg kan simpelthen ikke tage den. Altså, jeg er vildt på vej til at komme i mål nu. Men jeg tror, vi er done. Vi skal... Eller det er top 21, der qualifier. Jeg kan ikke... Jeg er bare fanget, føler jeg. I mean, jeg fik faktisk 41 point. Jeg tager det sgu gerne. Jeg var i starten så lang tid. Så det gør det virkelig mærkeligt, at du ikke er kommet i mål nu. Ja, jeg blev muligvis skubbet ud et par gange. Det er top 21, der qualifier. Det er det, jeg siger. Jeg tror, vi har clear. Okay, fint nok. Er ikke den der, hvor man skal gå 3, 6, 4, 3? Eller hvad? Er det den, du mener? Nu snakker du bare for at snakke. Og hvor i verden kom, så er du ikke 3, 4... Du sagde 6 på et eller andet tidspunkt. Ja. Hvordan giver det nogen mening? In your mom's bed. Okay. Let's go! Jeg er sikker. Vi er på den rigtige. For fuck's sake. Det er dumt, vi går efter den sammen. Det er faktisk dumt, vi går efter den sammen. Ja, yeah, I know, men jeg føler mig sikker. Ej, come on. Vi skal ud til højre. Please. Ja tak, det er så vigtigt. Hele gamet kunne ryge der. Please. Ja. Okay, det kører faktisk fint nok. Midten? Nej. Højre? Nej. Venstre? Nej! Jeg var så langt med. Nej, lad mig komme igennem. Hallo? Kom nu, det sidste der.
Okay, okay, kom så, kom så, kom så. Kom. Jeg tror, vi er med. Jeg tror, vi er med. Right? 14? Right? Right? Ja, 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 ja. Hvem var nervøs over der? Ikke mig. I don't know. Ikke not me. Nej. Den er fucking svær. Nej, jo, jo. Det altså, går an på, hvordan. Det går an på, hvordan de her is er sat op. Ja, altså du kan jo være heldig faktisk bare at stå stille, og så klare den. Mm. Men du kan også være, at du skal rende rundt og flygte for dit liv. Og så kan folk holde fast i dig. Prøv at se, det er jo sådan. Åh, jeg tager også en hård. Nej, det er ikke en hård tør. Det er bare, der bolden kom ud. Der er ret meget. Men der er kun én bold. Men der er ret meget plads at gøre med i midten, så jeg tænker sådan. Jeg skal ud altså. Hvorfor? Det er der, hvor det bliver knust. Ah! Er der kun én bold? Ah, der er to. Ej, der er kraftet med to. I hate this game. Der skal fokus her. Oj, rulle den. Fire efter skill move, jeg kan lide det. Ikke til mig, ikke til mig. Jeg undviger den. Ikke til mig, jeg kan godt. Jeg er uskyldig. Jeg skal... Oh, hey. Ah! Oh, lad nu være med at sige hej til mig. Ej, hvor er det tryhard. Ej, nej, nej, nej. Jeg står alt... Oh my god. Jeg sagde faktisk lige, jeg står alt for tæt på et hul. Og så ryger du ned i det præcis samme hul. Det var vildt et hul, der bare lå. Ja. Kan folk ikke ryge? Er der overhovedet nogen, der ryger? Men jeg tror... Der er kun 10 sekunder tilbage. Der er hvis ikke nogen, der er nogen, der ryger... Der er ikke nogen, der ryger. Men... Nej. Men... Okay. Det var så, at du var top 8 af kvalget. Ja, og så går vi min 9. Det er så lidt. Ja, men... Ej, der var også masser af huller, du kunne ryge ned i, så det var fair nok. Hvad er chancen? Hvad er chancen? Nej. Helt sikkert løvebror, mand. Jeg skal igennem her. What the fuck? Der er din mor igen? Og din far? Stop nu. Hvor? Okay. Jeg starter forrest. Hvor går du hen? Ud af siden? Jeg plejer at gå ud af siden, men jeg er i midten, så det er sådan lidt... Jeg tager sgu midten nu. Jeg prøver midten. It's just a vibe. Hvad? Oh. Ja, det prøvede jeg også på, men jeg ramte ikke. Jeg forstår det ikke. Hvordan er man så dårlig? Man kunne bare hoppe der. Ja, kunne de ikke placere lidt flere af dem der? Ej. Criminal alligevel. Hvad der foregår her nu? Ja, det er godt, folk godt spørgsmål. Hvis jeg bliver ramt af noget her, ikke også? Går jeg helt bananasplit. Hvis jeg bliver ramt af de fucking næseordene. Det skete ikke! Jeg bliver skidt på. Ej, og så skal jeg her tilbage. Ej, hvor er det fuldstændig til grin. Nah, I got you. Jeg står ovenpå din frø. Jeg står legit ovenpå din mor. Hvad? Ja, den joker har jeg brugt. Så kan du ikke bruge den. Hun smed dem ud. Igen. Du har også fortjent det. Igen, hvad? Jeg kan ikke. Nu får jeg også bare dit fars balls i ansigtet. Nej, shit. Jeg har ikke mistet en bold. Jeg er blevet robbed. Ej, nej. Nu kommer din søster også efter mig. Jeg kan simpelthen ikke mere. Hvor er det sindssygt, det her. Hvorfor er hele min familie på der fucking mand? Ja, det er fucking glad. Glad. Fuck, mand. Det er så fortjent, det der. Efter det, jeg blev så det er overhovedet ikke fortjent. To be fair, det ligner min søsters næse, den der. Okay. Nå, det er jo din bane, der. Der klotcher du. Yeah, how to play move between rotating rings to avoid falling into the slime. Ja, du er god til, når tingene de lige bevæger sig lidt. Det er jeg ikke. Jeg kan godt lide, når det sådan går stille. Jeg hader, vores hjerne er blevet lavet sådan, at sådan, jeg kigger bare sus på alt på dig. What? Hvis du kan dreje det der, ikke også så færdeligt. Du går lige at bedøve dem. Okay. Nej, hvor er det sygt. Det har simpelthen ikke noget med sagen at gøre. No. Ej, jeg kan faktisk ikke... Men det er fordi folk er begyndt at være toxic, så jeg hader den her bane, fordi folk holder bare fat i mig. Ja. Bare gerne have mig. Det er ligesom når jeg er i byen. Så holder du lige også fast i dig, eller hvad? Ja. Okay, jeg går tilbage. Skal vi følges? Ja. Måske holder jeg low-key også fat i andre. Jeg siger ikke noget. Okay. Jeg snitcher ikke. Snitcher? Snitsler? Gider du gå væk? Oh, sorry. Oh. Altså, er der overhovedet rundt ned? Altså, vi fører. Ja. Yeah. Det er vel ikke helt slemt. Okay. Der kommer speed boost. Gider du gå... Hvorfor? Synes du, det er sjovt? Jeg skal bare lige gøre lidt spændende. Det skal jeg overfor. Okay, vi cruiser jo afsted. Vi har vundet. Ej, ja. Når vi er ved at skubbe mod over fucking table. Ja, det er også fortjent. Ej, han var grim.
okay, det er jo for nemt det her. Er der modstand, så kan jeg ikke se det. Ja, ja. Nummer 1! Jeg tvivler på, der nogen, om der er nogen, der røg. Jeg ved det faktisk heller ikke. Det er heller ikke så vigtigt. Skal vi se? Nå, wow, hvad? Ja? 13 squad. Okay, jeg så, ikke en eneste fald. 9 hold, så der har været 18 mennesker. Hvad? Det her, ikke også, hvis du holder fast i mig, så går jeg tilbage til 2-mands podcast. Den her, den går tilbage til hvad? 2-mands podcast. Grønne podcast. Også det. Nå, den er blevet meget sværere, end den plejer at være engang. Ja, der kommer forhindringer nu, kan du ikke det? Der kommer alt muligt sindssygt crazy. Også hvor du skal op i lov. Ja, jeg ved ikke hvad. Hvad skal jeg op i? Men så skal man smide bukserne og... Ja, jeg ved ikke det hvad. Det har jeg allerede gjort. Det jeg vil faktisk ønske at kæmpe, men det skal jeg jo. Okay, vi undvinder først. Okay, godt, så godt. Jeg bliver lige emote igen, hvis det er okay. Jeg stopper dig. Lige på grænsen, og så er han første mand tilbage. Ej, hvor er han varm. Ja, ja, ja. Der skal man ikke for langt frem, ikke for langt, ikke for langt, ikke for langt. Du får hoppet lidt derovre. Jeg vil bare gerne blive set. Det forstår jeg godt. Ej, det er det her. Prøv at se, det er det her. Der er sådan ja, du når lige. Jeg skal ind i midten, men det skal du ikke. Ja. Jeg står fint her. Gider du flytte dig? Svampebobs hus. Ja, ja, så tager bygge man bob fast i mig. Så kan man godt mærke, at man er favorit lidt pludselig. Ej, men jeg tror, det kommer til at blive meget svært lige om det. Det gør det også. Nu har farten rillet op. Især når folk de begynder at holde lidt fast i hende. Ja, de er sådan lidt liderlige. Ja, det er det faktisk. De snuser lidt til hende. Nej. Åh, jeg var til på fuck up. Øj, så er han her bare. Jeg har styr på det. Det går da meget godt der. 20 sekunder. Ja, nej. Der er mange, der ryger på den sidste her, kan jeg forestille mig. Ikke for tæt på kanten. Der er simpelthen jeg folk, kan ikke komme der... over. Folk kommer simpelthen op på den. Det er så crazy. Det er A to N. Åh, han laver den. Snigeren. Klotcher. Intet mindre. Hvordan kommer han op på den? Jeg ved det heller ikke. Hvorfor var der en lige hoppet ud over? Han hoppede foran ud over. Han gad sgu ikke mere. Igen, jeg så ikke nogen ryge ud. Er der en til sidst, sorry. Okay, der røg alligevel noget. Åh, det er tilbage. Du må det være semi. Jeg har en semi, det har jeg. Jeg skulle til at sige, han er bare først på den. Det er samme med hver gang, vi er i byen. Du finder en dame, jeg er først på en. Okay. Ja, og når du har snakket med hende, så er hun hexagon. Hvad? Lad os lige vinde, okay? The final? Ja! Jeg har lyst til at lave en taktik. Hop ned? Ja. Ude af der hele sidste. Måske lige vente lidt, men ellers så bare hoppe helt ned i bunden. Hvad er tilbage? Der er vel 8, så det er 16. Ja. Yeah. Og så bare ude af der hele midten, og så bare køre på kanten. Okay. Jeg er allerede nede. Ikke frivillig, eller hvad? Nej, men jeg hopper lige lidt længere ned. Jeg hopper faktisk lige en tæt længere nu. Jeg føler ikke lige flere. Det gør jeg åbenbart også. Åbenbart 2. Hey. Nå, jeg hopper ned her. Ved du hvad? Jeg hopper endnu en gang ned. Der er kraftedeme en, der er med mig hernede. Det jeg ved ikke, hvor godt det er. Jeg ved altså heller ikke, hvornår jeg bare skal tage springet. Og det er ikke ud af skabet. Jeg tror, jeg er nede på den anden sidste nu. Ved du hvad, jeg hopper ned på den sidste, jeg er ligeglad. Nu kommer. Der er kraften, der er allerede en, der er i gang. Jeg tager chancen nu. Tag chancen på at vinde bomben. Vi er 3 ned på den sidste. Vi er 4 ned på den sidste. Ej, lad være. Jeg kommer helt ned. Fuck. Jeg er med her. Hvad, ser det ikke okay ud af det her? Nej, der er mange over, så er der ikke det. Der er fucking mange over, tror jeg. Og jeg har ikke mere tilbage herovre. Ja, det er jo ikke sjovt. Ja, jeg ryger lidt. Jeg har 5 fælder tilbage eller sådan noget, så er jeg GG. Det er dig, der skal clutch. Nej! Please, er du en ven? Nej. Er du ude? Ja, du er ude. Jeg har ikke mere plads. Så tæt på, men alligevel så langt fra. Så var det også i går. Men ja, hele sit familie at sige tak for games. Det var hyggeligt. Ja, selv tak. En gang der tog jeg en agurk og puttede så langt i den mund for at se, hvordan det føles hos hunden tidsmanden. Ja, okay.